Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi spille Agar.io, men det hedder faktisk Agar.io. Jeg skulle faktisk tænke. Det var ham, jeg teamede før. Det har du teamet med før? Ja. Split ind i ham. Så kan han splitte ham måske. Nå, lad os bare komme. Ja. Det er svært at fange ham. Ejsh. Så hjælp mig dog. Nej! Hvor er han? Han er død. Han er død. Tak. Tak, jeg ved dig. Airprint. Han kom lige der. Nå. Han spiller på telefonen. Men han er meget dårlig. Synes jeg. Må jeg spise den? Så. Ej. Hvorfor er ham der hackeren gået?